Adam har en online musiktjeneste og vil gerne sælge adgang til tjenesten via et fast abonnement, som trækker pengene hos kunden automatisk. Adam vil lade IP håndtere alle abonnementerne, og til det formål benytter han IP's abonnementsplaner. Adam opretter 3 forskellige planer i IP. En til henholdsvis 1, 6 eller 12 måneders abonnement. Eva vil købe adgang til Adams musiktjeneste og vælger et abonnement på 6 måneder. Når Eva betaler via Adams app eller hjemmeside, tilmeldes hun automatisk 6 måneders planen. Efter 6 måneder fornyer IP automatisk Evas abonnement, så det kører i yderligere 6 måneder. Eva modtager en e-mail efter fornyelsen. Sådan fortsætter det, indtil Eva opsiger sit abonnement. Adam kan nu læne sig tilbage og gøre det, han er bedst til, nemlig passe sin forretning. IP's abonnementsplaner kan bruges til alle situationer, hvor du vil lave automatisk trækninger på et kort. Du kan få en gratis testkonto ved IP og prøve det hele. Læs mere på ip.dk eller kontakt os på 98 13 90 40 eller salg@ip.dk.